mandskab, som du var inde på, Peter Kjær, har masser af talent, så de har også nogle meget unge spændende spillere i startopstillingen. Ja, det har de, og det er et dygtigt fodboldhold, men det er også et hold og en trup, der skal finde sig selv lidt igen fra at være meget suveræn i Holland, at man altså glæder lidt ned ad rangstigen, og der er... Jeg ser, hvordan de får bygget op her, Brøndby. Michael Nielsen får lagt ind mod Osman Charlo, og det er ikke et helt dårligt indlæg fra Michael Nielsen. Det første, man siger til ham, og det første, vi siger til ham, det er jo det her, ikke? Det er den her fodboldkamp, og derfor er det vigtigt for ham at ligesom sætte et aftryk og sige, jamen det er det her, han står for. Ligger han på højre midtbane i dag, og Kent talte lidt med Ken Nielsen før kampen, som var meget imponeret af, at han er meget rolig med bolden, og det er selvfølgelig logisk nok. Og det er en kæmpe mulighed til PSV Eindhoven med en stor redning af Stefan Andersen. Forsvarer, altså ham, der får tilløb ud af skruet hjørnespark og kommer simpelthen svævende ind uden pres, men fantastisk god redning af Stefan Andersen, skal vi sige. Og se, han kommer her, svæver ind over Farnerødt. Super redning. Ja, men det der er Afalay. En god første prøvning af Københavns Afalay. Får lov til at trykke af, og endnu en gang Stefan Andersen må parere. Og endnu et hjørnespark til PSV Eindhoven. Nogle hurtige spillere, de her PSV-dreng. Ja. Med kombinationer, så kommer indlægget imod Osman Charlo, der får hættet til bolden, men ikke får nok træf på til, det bliver rigtig farligt. Nej, men man må sige, de spreder lidt af spillelyst, de her hollandere. Ja, jeg tror også, klapsalven på Faxe-tribunen var den her. Det kan man godt nyde, selvom det ikke er det danske hold, der leverer varen her fra Magne Lade. Holder bolden inde. Mangler lidt opbakning ind i feltet. Det er til gengæld smart indlæg her fra Jenka Champions den første gang, men også et vågen nummerspil af Andreas Isaksson. Ja, og Michael Nielsen fra højre kant, der tager løbet ind i banen. Det er jo det, som ofte gør de her midtbanespillere, der kommer i løb, ankommer lidt sent, gør dem farlige. Lige før han kan blive rigtig farlig her, Michael Nielsen. Den her sommer. Ja, kan både spille centerforsvar, som han gør i dag, og også højre bak. Altid spiller. Ja, et langskud, som glider ud af hænderne på Stefan Andersen, og 1-0 til PSV Eindhoven. Bestemt ikke ufortjent, men ikke lige det mål, vi havde håbet på at se fra PSV Eindhoven. Nej, men den her er han selvfølgelig ked af at se. Kan tilskrives mange forskellige ting, men den her... Ja, der er ingen tvivl om, at Stefan Andersen havde gerne set et andet resultat end den her. Det er altså kun en træningskamp her på Brøndby Stadion, og så kan han jo passende bruge. Og så kommer en stor mulighed. Bischoff kommer godt op. Mads Randrup falder omkuld. Her får vi lige indtil videre Brøndbys største mulighed med Mikkel Bischoff. Han svinger svenske Andreas Isaksson til en udmærket redning. Farnerødt med en fremragende tæmning. Så kommer han op i fart, Farnerødt. Også afsluttet. Og det er ikke helt uden kvalitet, det han præsterer her. Han er det sat af Farnerødt. Nej, det her er Afalay, der er så for sparket rigtig kompetent op mod, eller over mod det lange hjørne, men går lige forbi Stefan Andersens mål. Osman Charlo sparker resolut, så det er ikke dårligt, det der Osman Charlo. Og her er en god tæmning af Københavns. Det er en kæmpe mulighed, han får der. Han gør det altså godt nok, Københavns, men bare ikke i afslutningen. Nej, det er Stig Brygge. Farnerødt. Lidt heldigt for en videre til Thomas Rasmussen. Samuel Holmén, og det er ikke dårligt, det der Samuel Holmén. Nej, på Holmén. Men rigtig godt opbygget angreb, godt indlæg, og så er han derinde. Mand, der er tiltænkt den defensive midtbane. Dukker op her, synes jeg er godt. Han tør at tage de løb. Og det skal han også have lov til. Så har en god kontramulighed. 3 mod 3 situation, hvis de kan skynde sig lidt, PSV.
Amrabat. Ja, så isolerer de ham med Slebrygge. Ja, det er ud efter det korte hjørne her fra Amrabat. Mens at der bliver flot af for første halvleg, altså 1-0 til PSV Eindhoven på det mål, som Jutsak han fik sat ind. Og Peter Kjær. Efter første halvleg, så der sad vi bare lidt skuffet over Brøndby og deres indstilling, men vi må også give PSV Eindhoven et klassemandskab. Ja, det har det været, altså når vi er på det stadie her, vi taler opvarmningskampe, træningskampe, så synes jeg, at PSV har leveret varen. Baks Randolph modsat til Thomas Rasmussen, og så tegn. Hurtigt taget indkast her til Jan Christiansen, straffespark til Brøndby. Hurtigt opfattet af Jan Christiansen og Randrup efter indkast til Brøndby, og så får de altså en god mulighed her. Ja. Altså Alexander Farnerud over for hans landsmand Isaksson. Sikkert sat ind af Alexander Farnerud og 1-1. Altså rent svensk duel, som Farnerud kommer bedst ud af. Den her går meget tidligt derinde. Isaksson har bestemt sig. Farnerud iskoldt. Men det her med at få et resultat, at man kan bruge til noget. PSV Eindhoven, der lige sætter en kæde ind her. Ja. Og så er det, vi skal holde tungen lige i munden herude på observationspladserne. Ja, så er der faktisk toret. Og hvis jeg ikke ser meget galt, så tror jeg, at det er den indskiftede Danko Lazovic. Man bliver ved med at fuldføre sin markering. Ud af skruet i hjørnespark, som vi har set et par gange. Bliver ikke clearet ordentligt her. Afslutningen, og så står han altså derinde. Ja, Danko Lazovic, der netop er kommet ind. Første boldberøring. Randolph står ved ham i første omgang, men han bevæger sig det rigtige sted hen. Det kan man vist godt kalde en god start. Farnerud. Her, den er lige ved at snyde Andreas Isaksson. Knækker lige i luften, og han bliver fanget på det forkerte ben. Fri på Farnerud, jeg ved ikke, hvad han forsøgte, men den her afslutning fejler ikke ret meget. Slår en lille smule i luften. Stor mand der, 1,96, der skal ned og køre lidt rundt på pletten her, når det lige præcis. Ja, hvor vi lige får vores Jallow sendt afsted. Salcido, der mistimer en bold. Jallow på tværs. Jan Christiansen får afsluttet. Isaksson skal bruge 2 forsøg på at holde den. Udfordrer vælger afleveringen. Tror jeg egentlig har set Jan Christiansen over. Og det er jo også det, han er allerfarligst, Jan Christiansen. Ja, når han kan komme i løbet på kanten af feltet her og få en afslutning. Hopper en lille bit smule, er måske lidt svært at trykke ned. Det bliver en hård inderside, men hvis vi kan tale om skuffelser på det niveau og det plan og den på det tidspunkt af sæsonen. Det er godt spark. Hold da fast. Det er godt lavet. Han står 40 meter ude og har set, at Isaksson måske er indstillet på et indlæg. Så fyrer han altså af næsten stående Slebrygge. Den fremragende afslutning her fra Lars von Slebrygge, der er tæt på at overliste landsholdskollega Andreas Isaksson. Ja, det er næsten stående. Det er selvfølgelig også en fremragende redning. Ifølge Farneruds stor mulighed, der får også afsluttet, og Isaksson igen. Han har lidt tæt på handskerne. Egentlig regner og forventer, så bliver det sådan lidt halvhjertet. Men her, Akker, godt blik for det. Farnerud, afslutning. Hopper lidt derinde af Isaksson. Med det store vingefang har lidt problemer med at finde håndtaget her. Og her er det så slut. Det ender altså 2-1 til PSV Eindhoven i Brøndbys sidste forberedelseskamp, inden det går løs på torsdag i Europa League. Kvalifikationskampen mod Flora Tadin, og de har altså fået endnu 90 minutter i benene, og det må man sige var meget, meget kompetent modstand i dag.